Bold, det er jo ikke mange minutter, du har fået fodbold på det seneste, ud over den her coronapause. Hvordan var det at være tilbage fra den lange skade, du jo har været igennem? Jamen, det var super dejligt at være tilbage på banen igen, og så ovenikøbet herinde på Blue Water Arena. Så jeg er glad for at være tilbage igen, endelig, efter en lang pause. Selvfølgelig også en lidt underlig pause med alt det her corona. Første træningskamp, eneste træningskamp, inden det går løs. Hvordan synes du, det ser ud? Jamen, jeg synes, det ser okay ud for os. Altså, vi har trænet godt, og vi har prøvet nogle forskellige ting af. Det er selvfølgelig en lidt svær opstart, hvis man kan sige det, når vi kun har én træningskamp. Så det bliver selvfølgelig noget andet, men vi er klar på alle ændringerne, og vi må bare få det bedste ud af det. Når man er uden for banen, så er der selvfølgelig en masse retningslinjer og forskellige ting, man lige skal forholde sig til. Men altså, når vi endelig er inde på banen, så tænker man ikke over det. Så spiller man ligesom, var det en helt normal kamp. Så jeg tror ikke, man kan se ændringerne inde på banen. Og netop inde på banen i dag, den her kamp, altså, hvad er det, du synes, som viser, at det nok skal gå, og hvor skal I ligesom prøve at justere for at få det til at passe helt? Jamen, vi har nogle taktiske ting, vi lige skal have kigget på i weekenden mod OB, så det skal vi have kigget på tegnebrættet. Og jeg tror, at man måske ikke kan komme til at se det de første par kampe. Når man først kommer ind i rytmen, så skal man nok være der, og kroppen føles normal igen. Men det er ligesom en hver anden opstart, tror jeg, for vi har haft fin nok tid til det lige ud over træningskampene, så jeg tror, vi kommer til at stå skarpt. Det, at det jo er en bundalvorlig situation, vi står i, synes du godt, at man kan mærke, at folk de ved godt, hvad det er, der er på spil? Ja, 100%. Alle her i klubben, og alle spillere, trænere, ledere, vi ved, hvad der er på spil, og det er det, vi arbejder for hver eneste dag, så det er der slet ingen tvivl om, at det kommer vi til at kæmpe for 110%.